Så. Nu er jeg lige ved at filme her, og jeg vil lige fortælle til dem, der nu skal se den her film, at vi har haft en fuldstændig afsindig fed første dag. Godt nok har vi haft lidt problemer med Christoffers håndled, så han sidder lige og hviler dem nu, men det her det er aller sidste tur, vi kører. Klokken er lidt i 6. Vi sidder her, og der er lys på bakken, som man kan se. Og det er fantastisk vejr. Sneen daler langsomt ned. Vi har lige haft det sejeste tur ned her. Det har været så fedt. Synes I ikke også? Ja. Jo, der er bare for fedest. Ja. Det var sådan rigtig, så kom jeg ned, så ja, det var en god kamp. Ja, det var fantastisk, ikke? Kamp, vi havde lidt problemer med de høje bakker ude i siden, men alt i alt, vi var lidt heldige, at det var en skide. De andre var sgu også ret gode, ja, så vi var, ja, det var nok lige heller var sgu på vores side. Ja, det var. Hvordan tror I, at det går i morgen? Ja, det er svært at sige. Snebakken er jo et svært hold, men jeg er sikker på, at vi nok skal klare det, hvis vi bare tager sammen og fokuserer på kampen. Tror I, der er noget sne i morgen? Ja, sandsynligheden er i hvert fald over 50. Ja, det synes jeg. Okay, jeg tager lige lidt her bakken her, mens vi kører stille op. Bare lige for at se, hvad det er, vi er oppe imod. Jeg ved ikke, om man kan filme nedad også. Det er i hvert fald helt vildt. Ja, men jeg skal lige have mig selv med. Det er fluen. Det er Daddy. Vi siger tak her for reportagen fra Roger out. Fra Valåsens olympiade. Hej. Det er så trist. Og skal lige se det der også. Nu har du sagt farvel. Ja, men det er lige sådan pænt farvel. Vi skal også ned ad den bakke derovre. Vi skal have fart på. Yes, sir. Ja, og nu kører vi ind her i mørket. Dum, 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 dum.